Hej mine damer og herrer. Velkommen tilbage til Ratchet & Clank. Nå, når Morten lader sig bare springe ud, det er sjovt, ikke? Why not? Selvom jeg... For rullekanonen. Cool, men den har jeg desværre ikke råd til. Endnu selvfølgelig. Whoop, det var på gevej. Little bitch. There we go. Alle fjender neutraliseret. Dine venner er redde. Nå, var det det? Oh, Rivet. Beklager, du måtte redde os igen. Vi prøvede at klare den selv. Vi havde fikset søgepanderen og... Men en af de der dimensionsfuddelige hutter forhindrer den i at lette. For det første er intet af det her din skyld. For det andet, vi klarer fuddelighutteren. Rejs hende op! Det her er jo et kit. Rejs er kit. En ven af Rivet er en ven af os. Goddag. Det er Maynard, Morts hjælpebot. Han vil føre os hen til søgependeren. Okay. Nå, lad os lige få kigget rundt her. Inden jeg bare smutter lutter. Se. Jeg er sikker på, at jeg har fået snuppet, hvad der er, jeg skal snuppe her. Alright. Sådan der. Jeg tænker, det kunne jeg alligevel godt bare ordne jo. There we go. Det er rimelig lækkert, man kan det nu. Nice. This weapon is cool. Han udrydder alt liv på planeten. Kom nu, vi må følge efter Maynard. Ja, det var vist det, tror jeg.
Nej, der er lige lidt skud herovre, tror jeg. Svær kan jeg ikke tage et. Okay. Nej, der var ikke noget heromme. Grin du bare. Vi får se, om du griner, når vi befrier søgepenteren. Tror du mig over hologram? At sprede frygt på afstand er et gængs redskab for diktatorer. Jeg har læst alt om det i mine studier. Gid han ville komme her, så indpod min hammer på hans pips. Udmærket. There we go. Det er sandt, ja. Jeg er sikker på, at der ikke er noget her, jeg har. Sku, wow. Lad os tjekke kortet. Se, ikke ud som om der er mere, jeg vil ikke lige hvad... Ah, okay. Ja, det har jeg ikke brug for lige nu. Au! Au! Wow, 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 wow! Angreb mine minions! Angreb! Jeg synes ikke, de her, de kunne gøre noget. Det skal nok gå. Vi befrier søgependeren, så vender heldet til vores fordel. Skal vi? Nå, okay, så fik jeg så bare helt fuld igen af... Fair nok. Okay. Skal lige tjekke tiden. Ja. Ups.
Lækkert! De får lidt ekstra mødtrækker. Jeg har nemlig brug for det. Åh, der var en kasse der. Nå, det er okay. Det er okay. Au! Oh my goodness. Au! Get back. Det vil jeg i hvert fald ikke. Get back. Whoops. Hvad sker der? There we go. Lad os lige snuppe dem her. Lækkert. Det var vist det, tror jeg. Jeg synes dem nok, jeg så dem. Åh, oh, thanks! Come on! Ow! Stop it! Tag ham, mine minions! Jesus Christ. Stille, så jeg kan ramme dig. Det føltes rart. Okay, Dimsidus. Her kommer vi. Jeg glæder mig til at undersøge den anomali. There we go. Lad os lige gå tilbage, fordi der var nogle skud, jeg ikke kunne tage før, men som jeg forhåbentlig kan nu. Lige se en gang. Der var i hvert fald noget her, jeg kunne tage sikkert. Yep.
There we go. Okay, jeg har fuld energi. Nice. Ja, det var vist det. Lækkert. Så da jeg var med Clank, der... Det er ligesom jeg... Troede. Kit! Kit! Er du okay? Ja, fortsæt. Okay. Nej, det kunne jeg ikke. Åh, det er en elektrokugle. Ah, du huskede din træning. Okay. Ja, og hvad så mere? Så hvis jeg løber ind i en, så kan jeg gøre det samme, eller hvad? Hvad er der sket med Clank? Han rejser til Adolis med Ratchet. Har I mødt hinanden? Han har hjulpet mig med at håndtere de her dimensionsanomalier. Åh, oh, det forklarer, hvorfor alt det her føles så bekendt. Gør det? Fascinerende. Et slags dimensions-déjà vu. Nå, men vil du give en hånd? Så absolut. Men hvad er der så herovre? Ser den spindeforstærker ud til at være slukket? Måske trænger den til et boost? Nej, det var nok ikke lige det. Men okay. Et boost. Okay. Ah. Nej. Og hvor blev den anden af så? Okay. Jeg skal have den røde. Hvor blev den af? Ser den spindeforstærker ud til at være slukket? Måske trænger den til et boost? Ja, men jeg ved ikke hvor. Jeg er nok nødt til at gøre sådan her. Hvor blev den af? Okay, jeg fatter totalt bjælle her. Jeg gør, what the heck? Ja, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Lad os lige prøve at rent faktisk at genstarte det så. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Okay. Let me try this again. Ja, jeg ved ikke, hvor den blev addet op.
Weird. Hvad er der sket med Clank? Han rejser til Adolis med Ratchet. Har I mødt hinanden? Han har hjulpet mig med at håndtere de her dimensionsanomalier. Åh, oh, det forklarer, hvorfor alt det her føles så bekendt. Gør det? Fascinerende. Et slags dimensionsdeja vu. Nå, men vil du give en hånd? Så absolut. Det burde se, at den forstærker ud til at være slukket. Måske trænger den til et boost. Ja, ikke noget med at sætte på, fordi jeg kunne bare ikke få lov til at skifte igen. Så jeg gør lige sådan her. Der. Og lad os lige se, om det her det kan lade sig gøre. There we go. Cool. Come on. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge den der til, faktisk. Men jeg skal finde en måde, hvordan jeg kan... Og... Jeg skal finde en måde, hvordan jeg kan dreje den der på. Okay, så hvordan vil de så have, at jeg vil kunne gøre det? Okay, sådan der. Fair nok, okay. Det var smukt, Kit. Du lærer lige så hurtigt som Clank. Hvor skidt står det til? Tja, vi kredser om afgrunden. Den dimensionskataklysme er blevet intensiveret meget hurtigere, end jeg havde regnet med. Jeg antager, at det har noget at gøre med, at kejseren stjal dimensionatoren og skød løs med den. Ja, det forklarer jo problemet. Nå, hvad synes du om Clank? Talentfuld, snarrådig. Enig. Jeg kan se, hvorfor han er din modpart. Hvad betyder det? Det er en kompliment, Kit. Vi er begge. Stof til energi. Hvor belejligt. Okay. Hvad synes du om Clank? Vi har ikke talt meget sammen, men jeg er glad for, at min modpart er en af de gode. Er du bekymret for det? Det er en rimelig bekymring. Det var det ikke for mig. Du er god. Nej, fantastisk. Så det er han jo også. Åh. Okay, jeg skal bruge den her igen. Men jeg tror, at der er flere kugler, som du mangler at finde. Ja. There we go. Åh, okay, selvfølgelig skal jeg bruge den for at komme over igen jo. Da. Now I can take it. And... Oh. Kan jeg sende den helt derover? Ja, hvis jeg gør sådan her selvfølgelig. Okay, så skal jeg bare have fundet ud af, hvordan jeg så kan få den der drejet om. Kan jeg... Gør sådan her. Okay, det rent faktisk virker. Det var da utroligt. Så skal jeg bare finde ud af, hvordan jeg så kan dreje den der. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skulle komme op. Whoop. Lad os lige prøve at tage den her igen. Lad os lige se, er der en... Nej, det kunne jeg ikke gøre sådan. Okay. Det var da et forsøg værd. Come on. You can do it.
Ja, fordi hvis jeg tager den der, så gør den det der. Og det skal den nemlig ikke. Hvis jeg gør sådan her. Oh. Hov. Spændeforstærkeren mangler noget energi. Ja, jeg skal heroppe, hvis jeg kan nå det. Det skulle gerne gå sådan, de kan komme til at løbe den helt rigtige vej, jo. Der. Til der. Og så skal jeg blive her, nemlig. Så jeg er sikker på, at de kan løbe over, nemlig. Så jeg får åbnet den. Døren, of course. Se dig lige, Kit. Din indsats er værdig til at blive katalogiseret i arkivet. Alright. Cool. Da, ja. Stopper den i hvert fald her, jeg vender derfor i hvert fald tilbage til jer omkring her, hvis det kan lade sig gøre. Så ja, hej med jer. Alright. Så er jeg simpelthen tilbage igen. Alright. Så hvis Clank er med Ratchet, betyder det så, at du er her med Rivet? Som det er vores skæbne. Tror du, at det er det, der sker? Jeg ved det ikke. Ratchet og jeg arbejdede godt sammen. Men jeg var hele tiden bange for at skuffe ham. Og det er jeg stadig med Rivet. Men det føles som om, vi allerede kender hinanden. Ja, skæbne eller ej, så håber jeg, at Rivet indser, hvor heldig hun er. Okay. Det var den, der jeg skulle bruge der til. Perfekt. Spændeforstærkeren mangler noget energi. Det burde løfte niveauet. Det burde det da, det håber jeg da. Lad os se, jeg tror... det var herovre fra. Det håber jeg da. Okay, lad os se en gang. Se om jeg kan tage den her igen. Jeg skal have fundet en måde, hvordan jeg kan slukke den. Lad os se, om jeg kan gøre sådan her. Jeg vil ikke forstyrre din proces, men jeg tror, at der er flere kugler, som du mangler at finde. Det er der i hvert fald, ja. Det har du fuldstændig ret i. Super tung energi. Spændende for sted. Kit, du ved godt, at du har klaret dig bedre, end jeg ville, hvis jeg havde været i dine sko, ikke? Hvad? Du drog ud i det ukendte, uden livline. Du gjorde det, du havde allermindst lyst til. Og det lykkedes endda for dig. Det ville jeg aldrig have klaret. Men det gør du. Du har påtaget dig din fars ansvar. Du hjælper Clank og mig med alt det her. Du gør det. Og det lykkes. I så fald. Vi styrer. Vi styrer. Se om det ikke skulle kunne gøre noget ved det her. Lad os se en gang. Ja, det der problem, det er jo det der så jo. Spændeforstærkeren mangler noget energi. Ja. Lad os se. Nej, der er ingen knap heroppe, nemlig. Jeg
tror det gjorde den helt store forskel. Nej. Vi er lige med lige at finde ud af, hvordan tingene de skal være. Der er ikke noget heroppe nemlig. Spændeforstærkeren mangler noget energi. Ikke om det vil kunne... Come on, you can do it. Nej. Det har ikke hjulpet noget som helst. Jamen det der er problem, det er at når den bliver ramt. Så hvad skulle den her så gøre? Hvor deler den, mand? Wow, no. There we go. Jeg ved ikke om... Det kunne lade sig gøre. Spændeforstærkeren mangler noget energi. Jeg kan ikke sætte den her op, kan jeg? Der er ikke noget... Nej, ellers kunne jeg have hoppet over. Det kan jeg så godt se, det kan ikke lade sig gøre. Men problemet er, at der er nemlig kun én af dem, nemlig. Der er ikke flere af dem, nemlig. Det er derfor, jeg undrer mig over det. Nu gør jeg i hvert fald... Spændeforstærkeren mangler noget energi. Ja, hvor blev den anden kugle af så? Det er ikke den der kugle. Det er den anden kugle af dem. Hvor blev den røde af? Fordi den der, den går så nemlig, at de bliver ned, så de ikke bliver blæst nemlig. Hvor blev den anden kugle af? Det støder den nemlig. Okay. Spændeforstærkeren mangler noget energi. Okay, jeg ved ikke lige, hvor den anden den blev af så. For lige nu, der ser jeg nemlig kun to kugler. Men hvor er den røde hen så? Den var her. Uh.
burde det altså virke. Kit, jeg er så stolt af dig. Godt klar. Jeg havde aldrig klaret det uden dig, Gregers. Du er lige lidt ekstra tid for mig. Er det okay? Jeg fik det klaret. Nice. Skal vi sprænge den i luften? Åh ja. Det er ikke lige linje hen til slagkrydseren, men kylestykken burde få os tættere på. Det håber jeg da. Det bliver det i hvert fald ikke nu. Men ja, tusind tak fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg tilbage på din skærm. Værs godt. På den anden derude, til næste gang. Og I må smage en abonner på kanalen. Lige har brug at ramme klokken og alt det snask. Det vil nemlig kunne gøre sig, at jeg kan fortsætte med det her. Og naturligvis så meget andet. Pas rigtig godt. På den anden derude, til næste gang. Hej med jer.